ved godt, jeg hedder Ebbe. Vi kommer over på min skole, og vi har lavet det sådan, at selvom jeg er dommer, så giver jeg ikke point. Nu er I Ebbe. Men der sidder Lisbeth. Hun er ude fra Symbiosecenter nu. Hun er dommer. Vi har Anders. Han er også dommer. Men det er Anders, der er kommet med opgaven. Det er Anders arbejder. Han er fiskemester nede på Musholm. Musholm Laks før. Og laver en masse ørred og en masse muslinger. Men Anders har problemer med at stikke af med muslingerne til en ordentlig pris. Og derfor har jeg fået en opgave. Hvad kan man bruge for nogle ting? Fordi det vil Anders gerne føre. Men hvis I kunne komme med nogle gode løsninger, kunne vi også lidt mange ting på forurening og sådan noget. I har 8 minutter. Herefter så stiller vi det første flere, og hvordan vi har arbejdet med emnet. Så hvis I er klar, så værsgo. Okay. Vi har været inde i skolekøkkenet, og så skulle vi undersøge nogle muslinger. Så fik vi nogle muslinger hver, som vi sad i nogle grupper, vi skulle undersøge. Der fandt vi ud af, at der var meget gul stil, den har meget bløde tænder, og den var tung, og den havde gæller og hjerte. Og så var en skolekøkken, vi gik ind i klassen, og så fik vi 5 minutter til at finde ud af, hvad vi kunne gøre med muslingeskallen. Og så bagefter så snakkede vi om det, og så fik vi 5 minutter til, hvad man mere kunne gøre, og så snakkede vi om det. Og så fik vi lov til at komme ind i skolekøkkenet igen, og så tog vi nogle muslingeskaller, og så knuste vi dem, og så tog vi noget rapsolie og meget vanilje, og så puttede det op i sådan en bager, og så prøvede vi sådan en slags creme, vi havde lavet, og så fik man himmelblå ud af det. Og så var der sådan en gruppe, der lavede alt muligt. Og så har vi også lavet en reklamespand, hvor der er så lavet musling, og så står det bløde smuk som muslingens krop, og så sådan en forskel her. Og en gruppe, der sådan skrev, hvad den indeholdt, ligesom hvis man ikke kan tåle sådan vanilje, muslinger og rapsolie, så kan man læse det bagpå, og så sådan en, hvor der står, giver blød hud, duft af vanilje og kan huden smuk. En blød og smuk som muslingeskrub. Blød og smuk som muslingeskrub. Okay, det var det. Dufte den der muslingeskrub der? Altså, den vi fik det på, der dufte sådan en rapsolie. Nu stikker vi op. Så lækker det der med vanilje. Den lugter af lort. Men den er god, hvis man tager den på huden. Ja. Har I prøvet sådan? Ja, den er blevet helt blød. Okay. Godt. Har I mere, I skal have sagt lige nu? Ellers så vil vi spørge ind til, hvordan I arbejder. Hvordan har I arbejdet med at få idéer? Jeg kan fortælle lidt, I har der til lidt, men hvordan har I fået idéerne? Vi sad bare i nogle grupper, og så fik vi at vide, at vi havde 5 minutter til at finde på så mange idéer, vi kunne. Og der var også, at man kunne udvide Kalundborg symbiosis ved at lave en muslingefarm eller et eller andet. Så I har brugt en teknik til at få idéer? Vi fik så 2 gange 5 minutter til det. Og så skulle Hvad gjorde I anden gang? Ja, der skulle vi bare se, om vi kunne få flere idéer. Okay. Anden gang, så skrev vi sådan alle vores idéer op på et smartphone, og så valgte vi ud, hvad for en, og så blev der sådan den der muslimske. Har I alle sammen været med til at vælge, at den idé der var den bedste? Hvad er det, man bruger i sådan nogle skrubecremer nu? Hvad er det, muslingsskallerne erstatter? Er der nogen af jer, der har kigget lidt på det?
man, der er der også noget slags salt i, og så tager det alle de døde hudceller Ja. af. Til salt kunne man bruge. Ja. Hvorfor er det smart at bruge muslingeskaller i salt? Fordi at det, er sådan, det gør ens hud lidt blødere. Ja. Fordi man har en bedre virkning af muslingeskallerne. Ja. Skal man så ikke? Nej, Er de skarpe, de der skaller? det gjorde vi ikke. Det gjorde I ikke. Det er testet. Så I har prøvet det? Ja. Har I tænkt på, hvordan vi får kødet væk fra skallerne, for det går vel ikke at få kødet ned i? Nej, men så har vi tænkt, at man skulle fange nogle søstjerner og putte dem ned, så de kunne spise muslingerne, og så bagefter så kunne man knuse dem. Nå, det var smart. Hvad skal man så bruge søstjernerne til? Bagefter? Der skal man bruge dem videre til, indtil de kan få noget mere af muslingerne eller nogle fiskefod. Okay. Nogle fiskefod der. Det var en god idé, fordi det er faktisk et problem, Anders har med, at søstjernerne, de napper hans musling. Så kan man bruge dem positivt. Det der med symbiose, hvad var det, det var for noget? Hvad snakker om det? Ja. Det er sådan med, at fabrikker giver restaffald videre til andre fabrikker. For eksempel, der Energy har noget varmt vand, som de kan sende videre til fiskefarmene. Ja. Ja. Så de er fri, så de sparer penge på at varme vandet op. Ja. Ja. Og hvordan var det, at sådan en cremefabrik her, den kunne arbejde sammen med nogle andre fabrikker? Hvad skal der til, når man skal lave sådan en creme, for eksempel? Man skal i hvert fald have noget energi og noget vand. Hvor kunne fabrikken få det fra? Det kan også være, at I kan arbejde med et spændende produkt, synes jeg. Var det det? Synes I, det er sjovt at arbejde med det? For det er jo helt anderledes. Ja. Ja. Det var ret sjovt. Selvom det er skrald. Ja. Ja. Men der var også nogen, der synes, det lugtede ret meget i skolen. Vil I sure? Ja. Tak skal I have.